Vi var med, da Parkhusene havde rejsegilde. Parkhusene er et af de mest spændende og innovative byggerier på havnen i Aarhus. Den unikke kombination af boliger og erhverv er med til at sikre, at det bliver bygningen, der aldrig sover. Det er jo slet fyldt med traditioner. Langt, langt tilbage, faktisk helt tilbage i 1500-tallet, har man holdt den her tradition med at holde rejsegilde, når det sidste spær var sat. Der er mange forskellige traditioner, om man er i øst, vest eller nord eller syd. Men det vigtigste, synes jeg, det er, at vi holder fast i, at vi kan have alle mulige tanker, men vi er ikke noget værd, før det bliver til virkelighed. Og det er altså folkene ude på pladsen, der gør det. Også her i vores lille team omkring Parkhusene, der har vi haft rigtig, rigtig mange tanker. Vi har haft rigtig, rigtig mange tanker om god karma, om god kvalitet, om nærvær og om fællesskab. Men jeg vil ikke gå så meget ind på den tid, der var før første spadestik, fordi den har vi snakket om rigtig mange gange. Og vi står her i dag, hvor tankerne er ved at blive til virkelighed, og det er rigtig, rigtig stort. Det er rigtig, rigtig stort at se, hvordan detaljerne tager sig ud, når de bliver udført godt håndværk og god kvalitet. Jeg sad i aften, så tænkte jeg over, hvad det egentlig lige var, jeg skulle sige i dag. Og så kom jeg til at tænke på den sidste tale, jeg har holdt, som var til min datters konfirmation. Og der kan man godt drage en hel del paralleller, fordi vi har jo i vores ejerkreds haft vildt mange visioner om det her byggeri. Og ligesom de her teenager, så prøver vi at præge byggeriet. Vi prøver at lægge vores værdier og vores holdninger ind i det. Men det er bare også sådan, at der kommer rigtig mange holdninger og værdier, krav, ønsker og udfordringer udefra og fra en masse andre gode mennesker, som også vil være med til at præge det her. Og det er heldigvis gået rigtig godt, og det er det, der har gjort, at vi står med en bygning i dag, som har et super godt fundament. Det har en stærk udformning. Og nu mangler det bare nogle beboere og nogle brugere til ligesom at spæde nyt til og skabe den her gode karma og vedligeholde den sjæl, som jeg synes, vi allerede har i byggeriet i dag. Parkhusene skiller sig ud ved at være både sådan et klassisk murstenshus med den tyngde arkitektur, der ligger i det, og så er der noget boligkvalitet, som jeg synes er helt specielt godt ved parkhusene. Der er rigtig store altaner. De er over 2,5 meter dybe og 3-4 meter brede, så der er rigtig store udrum. Og så er det jo punkthuse, som gør, at man får lys ind fra to sider i rigtig mange rum, altså tosides belyst rum. Så man får både lys, og man får udrum, og så får man faktisk også en privathed, fordi altanerne de er indelæggende, så man føler sig mere privat her end mange af de andre byggerier. Man har prøvet fra bygherrens side at tænke sådan arbejdsliv, fritidsliv ind i samme projekt. Og der er det sådan, at Sejr Fitness har givet et rigtig, rigtig billigt tilbud til ejerforeningen, sådan at man får et medlemskab over i Sejr Fitness. Så når man i øvrigt kommer hjem fra sit arbejde eller sit studie, eller hvor man nu kommer hjem fra, jamen så har man mulighed for at gå derover og træne. Og det er jo noget af det, der er ved at flytte ind i noget nyt. Det er jo, der ikke er noget vedligeholdelse, så man kan bruge tiden på et aktivt liv i stedet for. Om det er så at træne derovre eller over på svømmebanen over ved Rigskovssiden, det er jo, der er masser af ting at tage sig til hernede. Og det, der rejser sig, er jo en fantastisk flot samling bygninger, som i virkeligheden på mange måder repræsenterer noget af det, som Aarhus er. Det, der ligger i vores DNA, det er flot arkitektur. Det er robust og godt håndværk. Det er et af de aller mest spændende områder i Aarhus, og egentlig de smukkeste dage i året. Vi fejrer, at man nu kan holde rejsegilde på det her fine byggeri. Det glæder mig over på byens vegne, og jeg glæder mig også over til dem, der kommer til at have deres daglige gang i bygningerne. Jeg synes, det passer rigtig godt ind hernede. Jeg skal ikke være svag i sommer. Det skal jeg måske alligevel lidt, men altså, det er et rigtig, rigtig fint byggeri, I er på vej til at få på lavet, og det glæder mig, fordi det er med til at underbygge den karakter, der er af området hernede, og det liv, der skal leves hernede, fordi det er jo i virkeligheden det, bygningen der sætter rammen for. Det er jo det gode liv på Aarhus Ø og i Aarhus i det hele taget, og hvordan vi sætter rammerne for de mennesker, der skal bevæge sig rundt hernede, der skal bo og leve og arbejde i de her fine rammer, og det bliver ikke meget bedre.
slet ikke på en dag, hvor solen skinner og livet er lyst. Så tillykke med det, og god arbejdsløst med at få det gjort. Så synes jeg jo, at det hører sig til, at sammen med bygherren også råber et tre gange hurra for pakhusene. Og så synes jeg også, at det er passende lige at kigge derover og nyde kransen, som vi takker for, at det kommer fra Karo Madsen. Så hvis I sammen med mig vil råbe tre gange